skal vi her? Jeg har en vask. Jeg bor lidt over. Okay. Kan du lide det nye år? Hvad synes du selv? Jeg synes, det er meget godt. Det er heller ikke så meget, hvis man sådan klipper lidt skævt og sådan, når det sådan er kort og krøllet. Hvorfor stak du af i går? Måske lidt stalker-agtig. Ja. Jeg tror, efter i dag, så er vi kvitte på den konto der.